Hvis det stod dig, hvad vil du så lave om på Nørrebro? Jeg er meget optaget af trafikken, men det er fordi, jeg bor lige derovre på den anden side på Nørre Søgade. Og trafikken er jo fuldstændig afsindig. Jeg vil lave mere, hvad det hedder, planter, ikke? Også lave mere ren, og vi har mere, vi også mangler masser eller mere, hvad det hedder, skraldespand, ikke? Vi skulle gøre noget mere for de unge mennesker. Altså de danske unge mennesker, dem bliver der, synes jeg, efter min mening fokuseret alt for meget let på. Første omgang, jeg skal åbne den her Nørrebrogade. På grund af det, at vores omkostning det kommer meget lav. Vi er jo bare bagud i alle mulige andre former i udviklingen, og det har vi så også været med bandekriminalitet, når vi er kommet mere på det. Bedre forhold for folk, der cykler fra til arbejde. Selvfølgelig skal det da bare væk fra byen også. De må flytte ud i rockerborg langt væk, hvor der ikke bor andre mennesker, så må de skyde på hinanden som i gamle dage. Altså, de private skoler skal være gratis, ligesom folkeskolerne. Ja, og ligesom danske skoler. Jeg vil hellere have publikumsfaciliteter, som udendørs svømmebassiner her ved søen, som det har været før i tiden. Det er det, jeg vil.